Af med hatten. Af med hatten. Ja, af med hatten. Det er stort, mand. Wow. Hvordan vinder det? Det er sindssygt, det her. Fuck, jeg skal læne mig ud. Jeg skal læne mig ud, når vi Du læner dem ikke ud. Ja. Ses, Ming! Vi ses! Farvel og tak, Ming! Kan man se mig? Shit, det er rene Hogwarts der, mand. Ja, det er fedt. Man kan røre ved det. Hvad saven? Har vi ham. Velkommen til. Hvad saven? Kom, Yummy. Jolof! Og det er jo så lige billeder af, at vognen den er på traileren med kameraet. Billederne ind på et drev, og så laver jeg også et... Hold da, kan lave fyr? Det gør jeg. Hold kæft, det er fedt. Det er nok derovre. Ja, så skal vi bare... Med spænding. Og det er den her, der er røget af. Nå, gør den. Ja, jeg tror bare, vi har glemt at støtte den. Jeg sætter godt nok den her på. Wow. Vi skal i vandet. Nej, det er sindssygt det her. What the fuck? Nej, er vi ned til den? Jeg troede at vi er over den. Hvor er den vej, og vi kan ikke rigtig gå igennem skoven med den vogn der. Der var et punkt, bare, vi sover her. Man kunne dreje højre og venstre, der var ikke nogen skilte. Vi sover her, vi laver et bål. Altså, det Ja, det er fantastisk. Vi er ankommet ved Bøllingsø. Holy shit. Den ser sådan her ud. Jeg ved, der flyver en eller anden vild fugl derude. Jeg tror, det er en fiskehajer. Jeg kan overhovedet ikke se den. Den flyver som fiskehajer. Jeg kan fange den på kamera her. Fiskehajer. Det er godt, Tixi. Det er godt, Tixi. Kommer lige alle fugle, eller alle fisker væk. Den kom tæt på den der. Det var rykke mit øje ud, mand. Det er der, man får lavet dårlige udkast, så man kan høre, at man flækker. Nej, man mister et blink lige om lidt. Enten har jeg hvide, eller så er det tang. Det er et stykke træ. Det er et stykke træ. Så. Dagens fangst. Så er der aften, så. Ej, jeg troede lige. Du kan også lige folde sådan en Pepsi i mere, og så bare bruge den til at skåle med. Det sætter man ud. Det er så fordi, de alle sammen er nede ved Shelter. Nej, det er fordi Jeppe han kender til søen i søen. Og det... Prøv at snakke som en Vejle Genser. Det kan jeg ikke rigtig. Det er bare sådan, jeg hedder det en Vejle Genser? Hvor er mit stik på dag?
din vilje ske. O, at jeg tør favne dig, skære dag, kalde dig med navnet min sjæls Ja, det er altså 4.000 år før Kristus. Hold da kæft. Der har man så bygget de der gigantiske, kæmpe arbejde det her. Man skulle bygge sådan en her ud af tørv. Og så har man lavet fucking tværsnit i nogle af dem, hvor man kan se, at de er delt op i sådan 8, i sådan, som en pizza, der er skåret ud. At hver del, den kommer fra et specifikt sted i nærområdet. Altså, hvad fuck handler det lige om, ikke også? Ja, Hvordan tolker man det? Er det så fordi, der har været en gård derude, der har haft den her, de har haft opgaven, at de skal tage det tørv, de har, og så skal de bygge den pizza slice op. Altså, hvad fuck handler det om? Overvej, hvor dårlig formidling der er sådan i historieundervisningen igennem sådan Danmark. Sådan, så i folkeskolen, så lærer du en hel masse omkring de der store tidspunkter, og så går du mere i dybden med dem i folkeskolen, men der er mange af dem, der er i gymnasiet, men der er mange af dem, der sådan, at hvor meget historie man sådan ikke ved noget om, fordi det ikke bliver fortalt i Danmark. Sådan, altså sådan, Ja, i dansk perspektiv. Ja. Det lyder ikke kender noget. Den er ikke så god igen. Når solen den forsvinder fra de hjemlige himmelstrøg, så forsvinder jeg også sydpå til Spanien og mit luksuseksil for at tage mig som en tosse på Costa del Sol, hvor solen den danser. En inciterende flamingo i min swimmingpool. Har keep cool altid været mit motto. Mit navn er Günther, men folk hernede kan... Jeg vil trænge op uden at få blinket fat i det hele. Op og gå, op og gå, op og gå. Nej, stop. Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. På landevejen, der vil jeg vandre, til den dag jeg må sige farvel. Så skruer vi lidt op, drenge. Ja, kom nu. Listen to the song that died. Det er svært at gå til her. Hvad så, drenge? Bedste tid at sammen med dig. Altså, Nej, det skal han da. Så se lidt på ord, Jeppe. Ja, sig lige på ord. Prøv at gøre højt og tydeligt. Jeg siger lige et par ord. Rasmus. Skriver. Hallo, I to.
Gluttony King. Da jeg startede det her projekt, der vidste jeg ikke, hvor det ville ende. Og jeg har brugt timevis på at planlægge og kigge langs ruten. Hvad kunne der være? Svæveflyverklub. Der er også alle mulige ting, som de sagde nej til. Men jeg tror, at min lektion i det her, det er, at hvis man bare spørger, så kan man fandme opnå det hele, selvom vi er i lille Danmark. Nu er vi nået til Jels, og så synes jeg, at vi skal uddele en skål til alle de mennesker, der har hjulpet os. Ja, tak. Skål! Skål. Ja. Vi fucking er her. Føles så udvalgt. Kæft, det er vildt kæmper. Jamen, det er Martinus ånden, det er, at man nævner ikke dem, man har gået med. Man siger bare, at det var fedt. Fik lige ned i den gale hals der. Det er lært. Så nu bunder han. Ja. Skriver din hund, altså. Skriver, du er den Du er bare Gluttony King, du er. Det er stadig i det sygeste der, hvor skriver han vælger at pisse i Stina og Michael. Så sagde jeg djævlen og alle hans ånd og alle hans væsen, tror jeg. Skærninger. Og alle hans skærninger. Alle hans hunde og mig. Og vi takker for gæstfriheden og for dine velsignelser. Tak, Gud. Tak, Odin. Den har været med os lige siden Bølling Sø. Hvordan har du fået ham til skole? Jeg mener mig! Jeg er ude for Honda City! Hey! Tre. Jeg er 3. Ring sværene! Ring sværene! What the fuck? Ja! Et slag til Pictor. Ja, det er godt, der Jonas. Kom så! Nej, jeg ramte. Victory. Hvis man skyder ud over min sofa. Hvor er du nu? Jeg tænker på dig, men jeg tænker, at vi to kunne gå samme vej. Hvor er du nu? Jeg spørger mig på sofaen og tænker på dig. Men hvor er du nu? Læser her en bog om dig. Læser en bog og spørger mig på siderne om dig. Kun hjemme nu. Spørg mig. Alle dem med på om. Mit stærke skyder ud over min sol. Alle med! Hvor er du nu? Jeg tænker på dig. Jeg tænker, at vi to kunne gå samme vej. Hvor er du nu? Jeg spørger mig på sofa. Jeg tænker på dig. Men hvor er du nu? Min sofa har fået en ny beklædning, for jeg har spærmet ud over det. Min bog kan ikke åbne
jeg spærrer mig med dig. Hvor er du nu? Jeg tænker på dig. Jeg tænker, at vi to kunne gå samme vej. Hvor er du nu? Jeg spærrer mig på sofaen og tænker på dig. Men hvor er du nu? Jeg tænker på dig. Jeg tænker, at vi to kunne gå samme vej. Hvor er du nu? Og så kigger jeg lige op i kameraet, alle sammen siger lige, Jens Vikinger! Det store vikingeparty. Tilkald os alle. Næsten alle. Vi mangler Loke. Vel sikkert, fordi han ikke gider. Ja, eller også er han bare ikke hidkaldt. Hvorfor skulle han også være det? Han er ikke en os. Han og hans yngel bevæger sig frit inden for de mure, vi har bygget for at holde dem ude. Var din tunge, Heimdall. Loke var med til at bygge de mure. Han og hans familie er ikke farlige for os. Ja, altså, slangen væser os, hvis man nærmer sig, og ulven er kæmpestor. Anker Bola visker galle og havde hendes datters ører. Det er jo skræmmende. De er monstre, hver og en. Ser du virkelig et monster, når du ser Hel? Guder. Hvordan har du set nogle rammer vandet så færdig med turen? Så det der, hvor kan du sige, fuck yeah, Rasmus. Kan du sige til dig selv, fuck yeah, Rasmus. Fuck yeah, Rasmus. Fordi fuck yeah, vi gjorde det, dreng. Er I klar? Fuck yeah, dreng, vi gjorde det. Fuck yeah. Nå, nej. Fuck. Fuck yeah, dreng, vi gjorde det. Fuck yeah. Okay. Østen siger solen op, den spreder guld på sky. Går over hav og bjergetop, går over land og by. Den kommer fra den fagre kyst, hvor paradiset lå. Den bringer lys og liv og lyst til store og til små. Den hilser os endnu så smuk fra Edens morgenrød, hvor træet stod med evig frugt, hvor livets vel udflød. Den hilser os fra lysets hjem, hvor størst Guds lys og brand. Med stjernen over Bethlehem, som østens lyse fandt. Og med Guds sol udgår fra øst, en himmelsk glans på jord. Et glimt fra paradisets kyst, hvor livets abil gror. Og alle stjerner neje sig, hvor østens sol går frem. Den synes dem hendes stjerne lig, der stod